Lø! Hvad nu? Der er der lavet gammel style mod. Jeg er mange, mand. Hun er lige bag mig, hun var der. Really, Nick? Oh my god! Ryk, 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 Hi. Skal jeg prøve at gøre det? Dan, han er alene. Den kommer der nok godt af. Fast as fuck, boy. Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. It was at this moment that he knew he fucked up. No! Oh, shit! Det var det, vi gør den. Virkelig højt. Ej, stop, man! If you don't shut your skin tone, chicken bone, Google Chrome, no home! Nu kommer sig til os fucking hjælpeskrivet, der, man. Mads, jeg så godt, der er en løb der. Ja, jeg skal efter dagen. Ja, det løb sgu da ikke. Ej, oh my god. Gå nu ind, gå nu ind. Jeg giver mig her, det kan jeg godt. Oh, come on!